Hvor mange stamfunktioner har en funktion? Og kan vi bevise det? Det er det, som den her video handler om. Lad os se på et konkret eksempel, funktionen f af x lige med 3x i anden. Hvis vi nu skal finde stamfunktioner til den, ja, så ved vi jo, at for eksempel funktionen f1 af x lige med x i tredje er en stamfunktion. Fordi hvis vi nu differentierer den her, så kan vi se, at i tredje kommer, altså tretallet i eksponenten kommer ned foran, og så trækker vi en fra, så vi får altså 3x i anden, hvis vi differentierer x i tredje, og det betyder jo, at vi har en stamfunktion til 3x i anden. Men det er jo ikke den eneste stamfunktion. Hvis jeg nu lægger en konstant til, lad os sige x i tredje plus 17, ja, når jeg differentierer den her, og differentierer 17, så giver det jo 0. Så den her funktion differentieret er altså også 3x i anden. Og derfor er det her også en stamfunktion til 3x i anden. Og jeg kan også trække en konstant fra. Det giver det samme. Og helt generelt så har funktionen her i hvert fald stamfunktionerne x i tredje plus en konstant. Og det er faktisk det, vi vil generalisere nu. Vi vil bevise, at enhver funktion, lille f af x, som har en stamfunktion, der er stamfunktionen plus en konstant også en stamfunktion til funktionen her. Så vi får altså alle stamfunktionerne, eller vi får en hel masse stamfunktioner frem ved at lægge konstanter til. Så det er det første, vi vil vise. Og vi kan formulere det i en sætning. Så hvis vi har en funktion, lille f af x, som har en stamfunktion, stor f af x, ja, så er alle de funktioner, som man får frem ved at sige stamfunktionen, altså stor f af x, plus en konstant, det er også stamfunktioner til lille f af x. Og det er det, vi vil vise nu. Så vi antager altså, at vi har en stamfunktion til lille f af x, som vi kalder store f af x. At store f af x er en stamfunktion, det betyder jo, at når vi differentierer store f af x, så får vi lille f af x. Det er det, der ligger i, at store f er en stamfunktion til lille f. Og nu kigger vi så på alle de funktioner, vi får frem. Og dem kalder vi så g af x. Funktion, vi får frem ved at sige store f af x plus k, hvor k er en konstant. Det kan være et hvilket som helst tal, positivt og negativt. Og vi vil gerne vise, at g af x også er en stamfunktion til lille f af x. Men det betyder jo, at vi skal vise, at hvis vi differentierer store g af x, så får vi lille f af x. Så vi skal altså vise, at når vi differentierer store g af x, så får vi lille f af x, fordi det er jo det, der ligger i at være en stamfunktion til lille f. En hver funktion, som når man differentierer den, giver lille f, er en stamfunktion. Så derfor så er det her, vi skal vise. Så vi går i gang. Når vi differentierer g, skal vi lige se, hvad er g egentlig defineret som? Jamen, den var jo defineret som store f af x plus en konstant. Store f af x plus en konstant skal vi differentiere. Så nu skal vi altså differentiere et udtryk, der består af to led. Ikke? Det første led, det er store f af x, og det andet led, det er k. Og når man skal differentiere sådan et udtryk, der består af flere led, så skal man differentiere hvert led for sig. Det er en af regnereglerne fra differentialregningen. Så vi skal differentiere store f, og vi skal differentiere det andet led, som jo er konstanten. Og når vi differentierer store f, ja, så får vi jo lille f, fordi vi antog jo, at store f var en stamfunktion til lille f. Så derfor er det jo sådan, at når man differentierer store f, så får man lille f. Så derfor så er store f differentieret lige med lille f. Og så skal vi differentiere konstanten, men når man differentierer en konstant, så får man jo 0. Så der står altså f af x plus 0, eller bare
f af x. Så, nu står der altså lighedstegn hele vejen her. Så vi har altså vist, at når vi differentierer stor g, så får vi lille f. Og det betyder, at stor g af x er en stamfunktion til lille f. Og det var præcis det, vi skulle vise. Så beviset er færdigt. Vi vender lige tilbage til vores konkrete eksempel fra før, hvor vi havde funktionen f af x lige med 3x i anden. Så nu har vi altså bevist, at alle funktioner x i tredje plus en konstant er stamfunktioner til lille f. Men kunne man forestille sig, at der var nogle andre funktioner, der også var stamfunktion til lille f? Altså, hvis nu vi havde en helt anden funktion, vi kan jo kalde den g af x, som ikke kan skrives som x i tredje plus k. Altså, den kan ikke skrives som x i tredje plus en konstant. Kunne man forestille sig, at den alligevel var stamfunktion til lille f? Kan det lade sig gøre? Ja, det er jo det, vi vil vise, at det kan ikke lade sig gøre. Vi vil gerne vise, at vi har faktisk styr på alle stamfunktionerne. Hvis blot vi finder en stamfunktion til en funktion, her i vores tilfælde var det x i tredje, jamen så er alle andre stamfunktioner, dem får man frem ved at lægge konstanter til. Så der findes altså ikke sådan en funktion g af x, som ikke kan skrives som x i tredje plus k. Og det er det, vi vil vise nu. Og her har vi så formuleret sætningen. Vi ser på en funktion lille f af x. Vi er nødt til at forudsætte, at den er defineret i et interval. Men det er sådan lidt teknisk, det forudsætter vi bare. Og så lad os sige, at vi har en stamfunktion store f af x til lille f af x. Så vil vi nu vise, at alle stamfunktionerne til lille f af x kan skrives som den kendte stamfunktion store f af x plus en konstant. Så der er altså ikke nogen andre stamfunktioner, som slet ikke kan skrives på den der måde. Det vil vi bevise. Så lad os sige, at, og vi vil bevise det ved at tage en vilkårlig stamfunktion. Så nu slår vi ned på en hvilken som helst, en vilkårlig stamfunktion g af x til lille f af x. Det vil sige, hvis jeg differentierer store g af x, så får jeg altså lille f af x. Det er jo det, der ligger i at være stamfunktion. Og nu vil jeg altså vise, at der findes en konstant, sådan at store g af x kan skrives som store f af x plus en konstant. Så vi har altså styr på store g af x. Den kan ikke afvige så meget. Den kan ikke være meget anderledes end store f af x. Den afviger kun med en konstant. Ja. Så har jeg brug for en hjælpefunktion. Og jeg indfører mig en ny funktion, som jeg kalder store h af x. Og den skal være lige med store g af x minus store f af x. Det er bare en hjælpefunktion. Og nu vil jeg så differentiere den. Sådan der. Og den var jo defineret som store g minus store f. Den skal jeg differentiere. Og når jeg differentierer af et udtryk her, eller en funktion bestående af to led, det er jo det, der sker her. Ikke? Jeg har et led, der hedder store g af x, og et led, der hedder store f af x. Så skal jeg differentiere ledvis. Så jeg differentierer g af x. Og jeg differentierer store f af x. Og hvad får jeg så? Ja. Store g mærke af x, jamen det så vi jo før. Vi antog jo, at store g var en stamfunktion til lille f, så derfor så, når vi differentierer store g, så får vi jo lille f. Så den er altså lige med f af x. Minus, ja, og det samme gælder jo for store f af x. Det er jo også en stamfunktion. Det forudsatte vi jo her, at store f er en stamfunktion til lille f. Så når vi differentierer den, så får vi også lille f af x.
Og fx minus fx, det er jo 0. Så nu har vi altså, at vores funktion h af x differentieret er lige med 0. Så funktionen store h af x har altså den egenskab, at dens afledede funktion h mærke af x er lige med 0. Men en funktion, hvis differentialkoefficient er 0 over det hele, ja, så må den jo være konstant. Så hvis store h differentieret er lige med 0 over det hele, så er funktionen store h af x en konstant funktion. Og hvad betyder det så? Ja, skal vi lige gøre lidt mere plads her. Ja, det betyder jo så, at hvad var det nu, h af x var lige med? H af x var lige med store g af x minus f af x. Så vi har altså, at store g af x minus store f af x er lige med en konstant. Ikke? Fordi at vi fandt ud af, at store h af x var en konstant, og store h af x var jo defineret som store g minus store f af x. Hvis jeg nu lægger store f af x til på begge sider af det der lighedstegn, så står der jo, at store g af x er lige med store f af x plus k. Det var jo sådan set det, vi ville vise. Så nu har vi altså vist, at hvis vi slår ned på en eller anden vilkårlig stamfunktion store g af x til lille f, ja, så kan den altså skrives på den her måde. Det vil sige, at der ikke er nogen stamfunktioner, som ser helt anderledes ud. Så to stamfunktioner til en funktion lille f af x, de kan altså højst afvige fra hinanden med en konstant. Så er vi færdige med beviset. Så hvis lige vi skal sammenfatte det, vi nu har vist, så hvis vi ser på den blå mængde her, hvis det er mængden af alle funktioner i det hele taget, og den røde mængde, det er alle stamfunktionerne til f af x, til lille f af x, ja, så har vi altså i sætning 1 vist, at hvis vi bare kender én stamfunktion, store f af x til lille f af x, ja, så kender vi dem alle sammen. Ikke? Så har de alle sammen store f af x plus konstanter. Det er også stamfunktioner til lille f. Og helt generelt, så har vi, at alle funktioner, som kan skrives som store f af x plus en konstant, er stamfunktioner til lille f af x. Det var sætning 1. Sætning 2, den fortæller så, at der findes ikke andre end dem. Det kan ikke være sådan, at vi har en helt anden funktion, g af x, som ikke kan skrives som f af x plus k. Det kan ikke være en stamfunktion til lille f. Det er sætning 2, der siger det. Så vi har altså styr på stamfunktionerne til f af x, hvis blot vi kender en enkelt stamfunktion, altså store f af x, ja, så kender vi dem alle sammen, fordi så er de alle sammen givet ved, at de er skrevet som store f af x plus en konstant.